Første gang jeg mødte ham, det var i gymnasiet. På tredje dagen, der var sådan en opstartsdag, hvor jeg var ude for nogle øl. Og jeg var 16 år, og han gik 2 klasser over mig. Og vi blev bare mega hurtigt, mega forelskede. Og han var min første kæreste, så det var ret specielt. Men ja, ret hurtigt så ændrede han sig. Han begyndte at blive meget kontrollerende og meget jaloux. Han begyndte at bestemme over mig. Bestemme, hvem jeg måtte se, hvem jeg ikke måtte se. Hvem jeg måtte snakke med. Og på et tidspunkt, så begyndte han også at bestemme, hvad for noget tøj jeg skulle på. Han låste mig engang ind i et rum, fordi han mente, jeg havde taget en trøje på, der var for nedringet. Og så måtte jeg først komme ud, når jeg havde sagt undskyld til ham. Men jeg var bare helt vildt forelsket i ham, så jeg kunne ikke se, hvad der ligesom var galt, før at han slog mig første gang. Der gik det op for mig, okay, det her forhold, det er så usundt. Det er ikke normalt, jeg skal ud af det. Så vi gik fra hinanden, og vi fandt sammen igen, og gik fra hinanden og fandt sammen igen flere omgange. Og hver gang vi fandt sammen igen, så holdt jeg det hemmeligt, fordi at jeg skammede mig over det. Så det var pinligt. Men endelig efter 1,5 år, med masser af tvivl, så gik vi fra hinanden. Og det var faktisk fordi, at han havde fundet en anden pige. Så jeg var ked af det, men jeg var også bare lettet. Jeg vil gerne dele den her historie, fordi at jeg gerne vil sætte fokus på, at man ikke skal finde sig i kontrol og magtmisbrug fra nogen. Heller ikke i et forhold. Og man skal heller ikke være bange for at søge hjælp, hvis man føler, at der er noget galt. Jeg har virkelig lært at mærke efter. Og skubbe det væk, som føles forkert. Og det synes jeg er enormt vigtigt.